Rolig venner. Det er dyret, der snakker. For lige jeres mundtøj i ro og stop munddiarréen. Vi begynder lige om lidt. Vi vil gerne byde jer alle sammen velkommen til 3. årgangsrevy. Det er en skoledag på VG. Og jeg tror, hvis bare vi går i gang deroppe med ham, der kan trykke afspil. Altså. Med Mie.
Styrmand. Alle elever skal mødes ude til centralrummet til morgensang. Jeg har en vigtig meddelelse. Velkommen til 3.G's morgensamling. Styrmand har lige en besked. Ja. Godmorgen, Vicky. Er det ikke dejligt at gå i skole? Især her på Vejen Gymnasium. Det er sådan en fantastisk skole. Det synes jeg i hvert fald, det er. Vi har nærmest dagligt elever ude på universitetet ude i Esbjerg, hvor de laver, jeg tror det er nogen på 3. del. De laver en masse nørdede forsøg. Det går bare så rigtig godt. Og vores første G'er, det er bare verdens bedste årgang. Vi nogensinde har haft den første G, selvfølgelig. Vi har foretaget en undersøgelse, og det har vist sig, venner, at hver eneste første G'er på vores kære skole kan læse en bog på mere end 100 sider. Det er fantastisk, det synes jeg det er. Men, venner, nu er hverdagen her på VG ikke altid bare nut og lavkage. Nogle gange sker der noget lort. Jeg bringer den sørgelige nyhed, at der er nogen, der har lavet hærværk på vores smukke skole. Det drejer sig om en smadret rodig videnstorm. Og ydermere er der en eller anden, der har skrevet P4L på vores grønne fatbånd. Det er sgu ulækkert, venner. Det er sørgeligt, man gør sådan noget, synes jeg. Det er sådan, man gør i folkeskolen. Det er ikke, når man går på gymnasiet, vel? Hvem er skyldig i disse ugerninger? Jeg ved, du sidder derude med. Jeg snakker direkte til dig. Jeg vil gerne have, at du melder dig. Der vil ikke ske noget. Overhovedet ikke. Vi skal bare have en god gammeldags indefuld. Så skal vi to have sådan en lille snak. Og så tænker vi mere på den hændelse. Hvis ikke den kriminelle melder sig, eller de kriminelle melder sig i dag, så går det ud over alle sammen. Det går ud over hele fællesskabet. Og det synes jeg, det vil være sørgeligt. Det vil være kollektiv afstraffelse. Men det er det, jeg går ind for. Det er den eneste vej frem. Hvis ikke det kriminelle melder sig i dag, så aflyser alle ferie resten af året. Og også fastelavnsfesten, selvom jeg selv havde et rigtig sexet kostyme forberedt. Det er bare sødt. Og venner, får jeg ikke svar på, hvem der har lavet det her hærværk i løbet af ugen, så ryger studenterfesten sammen mig. Det vil sgu være sørgeligt, vil det ikke det? Jeg synes virkelig, det vil være sørgeligt. Jeg vil da gå så vidt, at dimensionsfesten også ryger. Hele studenteraktionen ryger, hele 3. årgang på året. Det vil være sørgeligt. Så vælg jer dog. Vælg jer. For alle sammen skyld. Jeg håber på at høre fra en af jer senere i dag. Tak. Ja, så har G'er der Henrik Falkenberg en besked. Hej. Sportsresultater. Ja. Men vi kommer stærkt tilbage næste år. Så bliver det med dig. Ja, så må vi træne til noget mere dødskam til næste år. Godmorgen! Time med Inge.
Vi ligger og sover. Vi skal have biologi på benniveau. Hvis ikke sove. Du vil bare ringe til ham. Har du lov? Ja. Fedt. Ja, hallo, det er Inge. Ligger du og sover? Hvad fanden? Vi kan kigge på benniveau. Ja, det er godt med dig. See you later. Men vi skulle videre til de fremlæggelser der. Måden vi vælger, hvem der er, der skal herop, det er ved, at jeg har et papir med alle jeres bælter på, og så vil jeg helt tilfældigt vælge, hvem der skal op. Og det var lidt om min tosen, ikke godt? Jo, jamen, jeg skal så fremlægge lidt om min tosen, og min tosen, det er sådan noget, hvor sådan nogle ting deler sig. Jamen, hvilke ting? Er der nogen, der kan hjælpe mig? Ja, men det er det. Jeg stiller, men det er ikke dybt nok. Det bliver jo lige på benniveau. Jeg ved godt, at jeg skal sagen. Sige nogle ting, jeg ved ikke sådan andre ting. Det er ikke godt nok. Patrick, Borghed. Jeg arbejder efter noget mere. Det er simpelthen for dårligt. Vil du Klaas, ikke studieaktiv. Sæt dig ned og start en ny. For fanden. Det er Jeanette. Undskyld, jeg forstyrrer. Vi skal have flyttet en bil med registreringsnummeret SR 65900. Den skal flyttes nu. Vi må altså ikke holde der, hvor der er grus, der bliver lavet ting og sager herude på skolen. Hvis ikke den vil fjerne, så bliver den overhældt med grus. Undskyld, jeg forstyrrer. Vi skal have en nyt fremlægter. Selvfølgelig med samme kronesord. Patrick! Jamen hov, ham har vi lige haft. Igen. Så forstår jeg simpelthen ikke. Vi tager det bare dejligt værk herfra. Som jeg har ikke lavet. Har du ikke lavet det? Det er simpelthen for dårligt, Laksen. Skal jeg tage det næste uge? Hvad? Hvad kommer nu? Nu? Hej, klasse. Nej, ja. Hej. Jeg kommer lige, fordi at, jeg er jo blevet studievejleder. Og vi har et lille problem med den her klasse. I er simpelthen for meget fravær. Som I kan se på den her sæde, så burde der kun være en, der streger over, men det er alle sammen. I er for meget fravær. Og Bodil, hun magter simpelthen ikke at snakke med jer. Så hun har bedt mig om at slæve jer alle sammen over på kontoret og selv for at snakke. Det er ikke fordi, jeg vil være sur og ondt, men det er bare ikke så godt. Det er simpelthen for dårligt, det der. Jeg kan ikke være her. Det er fakt det. Hvad?
søster har snart fødselsdag, så jeg har bagt en masse kage. Og så har jeg taget en lille Pias med, som jeg synes, der var meget relevant at starte en kemitime med. Ja, Beatrice. Så har jeg lidt aflevering, vi har fået til 2,5 måned. Der står der, at du egentlig ikke er i bryster. Er det rigtigt? Og jeg går lige ud og snakke med Frank og Rasmus. Det var en fejl, så selvfølgelig er hydrogen et grundstof. Men den aflevering der, den behøves ikke aflevere, for jeg magter sgu ikke lige at rette den. Ja, og skal vi sende kagen rundt? Jeg ved ikke, hvor jeg får, vi trækker det jo. Det var så Elias, og det var så Mr. Holger, og Tante Inge, og Peter Christian. Så, ja. Der er kun 20 minutter tilbage i timen, så kan vi jo ikke nå opgjort. Og så er vi til idrætstime med Lisbeth og Gert. Det bliver sjovt. Den er sikkert taget. studievejledernes kontor, hvor en elev prøver på at få udsat en aflevering. Maria har ikke lige orket at lave sin aflevering og vil derfor søge om udsættelse til dagen efter. Ikke noget, der glæder Inge synderligt. Men jeg har sgu ikke lige fået lavet min aflevering. Kan vi ikke rykke den til onsdag? Og det er det. Jeg havde ikke lige... Du gav det ikke. Det er lidt hårdt i skolen. Det er ikke nogen undskyldning, når du går på gymnasiet. Eleven kan godt se, at det ikke fører nogen veje, og vælger derfor en mere drastisk undskyldning for ikke at have lavet sin aflevering til tiden. I går, da jeg gik hjem fra arbejde, så blev jeg sgu overfaldet. Det er der lige der med. Når man går på gymnasiet, så skal man lave sin ting til tiden. Ellers er det bare skriftligt fravær og ingen SO. Eleven opgiver udsættelse af sin aflevering og vælger i et sidste desperat forsøg at spørge Frank. Frank, kan jeg ikke udsætte min aflevering? Jo, hun også skal være til. Du ved, hvor 2012. Jamen, det siger vi bare. Time med Rasmus. Nej, nu bliver det.
studieturen af. Det var sgu en god studietur i Firenze. Jeg fik i hvert fald lavet rigtig god matematik om aftenen. Jamen, Rasmus, Arne er jo ikke kommet tilbage nu. Arne, du er væk i lufthavnen. Ej, prøv at høre. Jeg sagde til jer, hvis I tager med, så er det på eget ansvar. I kunne have brugt tiden på at lave matematik, men I vælger at tage med på druktur i stedet for. Altså, hvis I bliver væk, så kan I lige så godt blive væk. Prøv at se, nu er der allerede gået et helt minut af timen, og vi er ikke engang kommet i gang med et bevis nu. Kåre, kan du ikke lave beviset på Korsbrugsrelationerne? Dem lærte I for et par år siden i første G. Jamen, det har vi ikke prøvet. Nej, men jeg forventer da, at I kan alle beviser uden ad, når vi har gennemgået dem på klassen. Jeg tror, du har dine ferier til. Nej, for det der, det er simpelthen spild af matematisk tid. Jeg gør det selv bare. Nej, sæt dig ned. Cosinus dx. Og vi ser, at det til sidst går op. Prøv lige se, hvad jeg har taget i det. Er det ikke smukt? Det er jo næsten bedre tekst. Det er faktisk lidt en matematisk orgasme, det der. Forresten, jeg har rettet jeres afleveringer, og det er simpelthen ikke, det er ikke så godt. Rasmus, du giver mig minus 3, han havde alt rigtigt. Må jeg lige prøve at se det der. Det der ikke også, det er simpelthen misbrug af lighedstegn. Det er ligesom at sige, at æbler, det er lige pærer. Det er simpelthen ikke rigtigt. Nej, matematik er en kunst, og det er da bare useriøst. Og Lars og nogle af jer andre, hvis I undrer over, at I ikke har fået 12, så er det simpelthen fordi, jer, mine matematiske udvalgte genier, jeg forventer simpelthen, at I har alting 100%.